God aften og velkommen til Kunst på øen. Mærkeligt nok så beskæftiger vi os med kunst her i udsendelsen. Og i den anledning har vi inviteret en multikunstner næsten, men Anne Sirkula, velkommen til studiet her i Gudhjem. Tak. Det var godt, du kunne møde op. Du er maler først og fremmest og laver ting og sager på lærred, også på keramik, ved jeg. Du har på din hjemmeside, der skriver du noget interessant, der står, at male er som at fare vild og finde sig selv på samme tid. Ja. Det lyder jo meget godt, men hvad mener du egentlig med, at du farer vild og kommer hjem alligevel? Hvad mener du med det? Jeg har tænkt længe over, før jeg skrev det, og jeg tror, at jeg prøver at beskrive den tilstand, hvor man i virkeligheden opgiver, at man ved det, og begiver sig ind i en tilstand, hvor man skal på en opdagelsesrejse. Så på den måde farer man vildt ud fra alt det, man har vidst indtil nu eller kendt indtil nu. Og det er også på en måde den rejse, man skal ud i. Man skal egentlig se, som man ser tingene første gang. Og det kan jo have en fortabelsesmoment i sig, at man faktisk ikke ved, hvor man ender eller hvor man kommer hen. Er det fordi, når man laver billedet, så ved man egentlig ikke, hvordan det kommer til at se ud? Jo, jeg har måske en plan eller en følelse, men samtidig skal jeg også overgive mig til en opdagelsesrejse. Fordi mange billeder, som allerede i starten har en plan eller en retning, de kan blive så kedelige i deres slutresultat og så gennemført, at både kunstneren keder sig og betragteren i sidste ende også. Det er ikke så godt, kunstneren keder sig. Nej, slet ikke. Det er det dårligste, der kan ske. Jeg siger altid, hvis man laver noget, og man morer sig selv, så er jeg sikker på, at andre også morer sig. Ja, det er jo ikke altid morsomt. Man kommer jo også ud for skrækkelige slåskampe, og det er næsten som Hobbiten. Altså, man skal igennem det hele, ikke? Altså, man er fortabt, og man mener, det er alt sammen ikke rigtig godt nok. Og man skal overgive sig til at være forsigtig og samtidig også bestemt. Det er lidt en vandring gennem ukendt territorium. Men det er ikke så farligt, fordi du ved, du kommer hjem igen. Altså på jeg er begyndt at stole lidt på, at vejen er der nok på et eller andet tidspunkt. Men du har måske lavet nogle billeder, hvor du aldrig kom hjem. Ja, ganske bestemt. Og der har jeg så også lært, det kan være rigtig godt at opgive. Ja. Jeg har haft sådan nogle kampe, hvor man bliver ved og ved og ved. Ja, ja. Og på et tidspunkt var jeg på besøg hos en ældre veninde, som var også en lærer eller lærereksempel for mig. Og der så jeg, hvordan hun resolut tog en klud og viskede det hele ud og startede på frisk. Og det tænkte jeg, det måtte jeg bare kopiere. Og det har så vist sig at være en rigtig god ting, fordi man har alligevel lært en del ting undervejs. Men man kommer ikke rigtig videre, fordi man fastholder de gamle veje, som ikke fungerer. Maler man så det samme billede på en eller anden måde? Eller siger man, man maler det fra en anden vinkel. Altså, det er det samme motiv på en eller anden måde, kan man godt sige. Ikke? Jeg har et rigtig godt eksempel fra et billede, jeg malede med et mest klichéet motiv, man kan forestille sig, nemlig påskeliljer. Ja. Og jeg var bare så vanvittigt glad for det der gul, at jeg ville gerne have de der påskeliljer. Ja. Og det bliver altså bare dårligere og dårligere. Og jeg blev ved med at fastholde, at jeg skulle både have de påskeliljer, den vase, to kopper og noget andet. Mm. Og på et tidspunkt kunne jeg mærke, at hele min tilgang var bare forkert. Og så begyndte jeg at se det, som om jeg var en helt anden. Jeg skulle ikke se på påskeliljerne, men jeg skulle se på det, der lå imellem det hele. Under påskeliljerne, ved siden af kopperne og ved siden af tallerkenen. Så jeg valgte en helt anden udsnit, fordi jeg skiftede syn på det. Og det bliver knaldgod, og det er solgt, og det er langt væk i Australien. I Australien? Ja, det er. Der sælger du også billeder til Australien, så du er international. Fantastisk. Det var Kevin Duggan, som købte det til sin datter, som bor i Australien. Som bor, ja. Men jeg ved også, det der med at sælge og købe, taler vi om. Jeg ved, du har haft nogle gallerier her på Bornholm. Ikke? Ja. Hvor hen er de gallerier ligget? Jeg har startet med at bo i Sandvi, lige ved siden af Allers Konditori, og havde noget så flot som... Er det ikke farligt? De har meget store kager. Ja, de har store kager, men jeg havde så få penge, at jeg ikke havde penge til at spise kager. Men altså, der havde jeg noget, der kaldte sig så flot som det blå galleri, fordi huset var blåt. Det lyder meget logisk. Og den havde jeg så halvanden år, og det blev så til en sørgelig afslutning, fordi de turister, der kom med den nye færgesejlplan, de besluttede sig så kun at købe postkort og meget billige ting, så jeg kunne ikke blive ved med at holde et galleri kørende. Det er nok svært. Og besluttede mig så for at bare bruge det som arbejdsrum. Men og var ikke du så ikke, du har også lavet nogle andre, hvordan du prøvede på at starte noget i Rønne, eller hvordan var det? Ja,
Ja. Jeg startede, jeg var, man møder jo rigtig mange mennesker på øen, og jeg vidste, at der var en del kunsthåndværkere, der laver rigtig dejlige ting. Og vi sidder alle sammen på hver vores lille rede og passer vores og ruer vores æg, ja, ja, og passer vores åbningstider, og det er jo egentlig meget besværligt, også for kunden faktisk. Mm. Så jeg fik tanken om, da jeg flyttede til Rønne på et tidspunkt, at leje et sted i Lille Torv, ja, og lave noget, der kaldte sig designer souvenirs, og samle alle de gode kunstnere og kunsthåndværkere, som jeg synes var værd at samle på, ja, og som jeg kunne få fat i, det var også en anden ting, og som, ja, havde lyst at være med, mm, der var også nogen, der ikke ville, til et sted, hvor man så kunne komme og både som bornholmer og som gæst, ja, købe. Og det, ja, var egentlig bornholmerne, der var rigtig glade for det vedtag, jo, fordi de var mest trætte at køre rundt fra den ene til den anden, ja, og samle på ting. Og de syntes, det var en god idé, at man kunne komme, ja, et sted. Ja. Men køber bornholmer kunst? Det gør det jo, når de har tid til at snakke om det og få lidt forklaringer og idéer, ja, med, og når man tager sig tid til tingene, det tror jeg, det gør. Så det er altså penge, de nok af, det er mere tiden, den er knap. Jeg tror, det er måske også, ja, en berøringsangst. Ja. De her kunstnere, ja, er jo tit nogle mærkelige nogen. Ja, og jeg udelukker mig ikke fra det kategori. Heldigvis, der vil jeg sige, heldigvis. Ja, heldigvis, de er lidt, ja, spraglet. Ja. Og indtil man kommer derhen, hvor man snakker sammen og fortæller en anden noget, det, ja, tager lidt tid, men og man det skal der, være kom det op at stå, det der souvenirbutik? Ja, altså, det der kom var, op at stå. Men det så stoppede så også? Det stoppede, fordi jeg sad der 6 dage om ugen. Jeg, ja, malede ikke noget, nå, som helst i, ja, den tid. Jeg gav masse inspiration og snak til andre, ja, ja, men jeg fik ikke lavet mine, ja, egne ting. Ja, så jeg prøvede på et tidspunkt at samle 5 andre kunstnere, der sammen med mig ville køre, ja, ja, det sted. Mm-hmm. Og det lykkedes mig altså ikke. Nej. Men du har så endte med at have et galleri nede ved kirken, har jeg set. Ja, jeg havde det et galleri ved kirkepladsen, ja, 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 det var også som et var sted, et dejligt sted, ja, og som jeg brugte som et slags vindue til verden, ja, ja, og som jo også fik rigtig meget respons, ja, på. Men det er lukket nu også? Ja, fordi, ja, jeg bor i et stort hus med et stort rum, der er varme 8 timer om dagen, og jeg tænkte, må ikke det store varme rum trænger til en, der bruger det? God idé. Men lad os tage fat i nogle af de ting, du laver. Fordi, ja, du laver det, jeg synes er lidt sjovt. Du laver sådan nogle interiørbilleder, ikke? Ja. Og ikke fordi jeg sammenligner dig med Hammershøi, overhovedet ikke, fordi han er fantastisk god, ikke? Ikke fordi du ikke er god, men Hammershøi er fantastisk. Han har de her, men det er sådan mere tomme rum, ikke? Ja. Man siger, dine rum, det er jo ligesom om, man har fornemmelsen af, at der bor nok nogen, de har bare lige været her og kan vide, hvor de er gået hen, ikke? Ja. Hvis nu tager det her, der er det billede her bagved, Er det hos nogle bestemte mennesker, eller, ja, er det hjemme hos dig selv? Ja, alle de her billeder, interiørbilleder, er venner og bekendte, jeg har. Ja. Eller steder, jeg har været i længere tid. Og de her steder har så set påvirket mig, eller de mennesker, jeg er sammen med, har påvirket mig, og de historier, jeg får fortalt, påvirker mig. Og interiørbilleder, de har så set er operet mig. Jeg var egentlig ikke indstillet på, at jeg skulle fortælle historier om interiør. Og det var så noget, du ikke lade være med? Nej, det kom ligesom af bagdøren, og, ja, nærmest som et overfald bagfra. Ja, ja, men jeg kender godt det. Jeg samlede i mange, mange år fotografier af rum. Ja. Og uden bagtanke, bare at der var et eller andet, der fascinerede mig. Der var, men der var ikke personer på, vel? Nej. Det var altid tomme. Det var altid, at jeg var alene i de rum, og, ja, der var et eller andet, jeg kunne lide, og så fotograferede, ja, jeg det. Ja. Eller noget, der berørte mig. Og på et tidspunkt, da jeg stod i en fase, hvor jeg tænkte, at jeg måtte rydde lidt op på min computer, så falder jeg over de her mapper, ja, og billeder, og tænker, ja, hvad går der egentlig af mig at samle de her billeder? Ja, meget mærkeligt. Og så slår det mig jo, at alle de her rum jo på et eller andet måde fortæller noget om de relationer, jeg enten har til de mennesker, ja, der bor i dem, eller har boet i dem, eller at den følelse, der er i rummet, er en meget væsentlig følelse, som jeg gerne vil huske. Ja. Og at den fortæller både noget om, hvordan jeg har oplevet det rum, i hvilken tilstand jeg selv har befundet mig i, og også minder mig om de historier, jeg har oplevet. Jeg kan jo med det samme fortælle dig. Men det nu tager du det her billede på dem. Det er jo en er det, må vi få at vide, hvem der bebor? Ja, det tror jeg godt, jeg må fortælle. Stole. Det er stuen fra Bodil Vestergaard, og det er sikkert, Bodil Vestergaard er meget engageret i Bornholms Musikforening, har, ja, været min gode lærer og organist, ja, i Bodilske Kirke. Ja. Og hun har jo en fantastisk varme og hyggelig indretning. Men der er jo også mellem os sket
mange historier og hændelser. Mm. Og jeg kender selvfølgelig også hendes, noget af hendes liv, og hun kender noget af mit. Så det, jeg har oplevet i det rum, det er så set det, der taler til mig, og de ting, jeg har fået at vide, de taler igen om det interiør. Hvad siger hun så til Bodil der? Hun får malet sine møbler. Hun siger, det er jo min stue! Jeg tror, jeg har egentlig aldrig rigtig spurgt, om hun ser det, som jeg har tænkt på i det billede. Ja. Men når man tager sig tid til at se på et billede, så kunne man jo begynde at spørge, hvorfor står stolene sådan? Og hvorfor ser det tæppe så mærkeligt bright mønstret ud og presser sig på? Og hvad er det med det der varme sofa, der ligger foran en? Jo, man kan sige, man kan lave sin egen fortælling. Lave sin egen fortælling, og man kan også bare nyde en komposition af former, der støder på hinanden, og farver, der møder andre farver, og en komposition, der trækker en ind i rummet. Men jeg synes, jeg har meget med det. Jeg synes, det er spændende at fortælle en stund. Står man sammen med en anden og kigger og siger, hvad tror du her? Jamen, jeg tror, den dame lige har siddet i den stol der, og nu er gået i Netto for at købe noget toiletpapir eller noget sulfo. Ikke? Der er nogen, der lige har været der, og de skulle noget, derfor er de gået sådan hastigt. Normalt stiller man måske sin stol på plads, men eller også ringe det på døren, fordi du kom ind. Ikke? Ja. Altså, man ved det ikke, men det synes jeg er spændende. Mm-hmm. Men vi kan gå videre. Du har også et større billede her. Det er sådan et meget lyst rum, kan man sige. Ja. Flere lyst. Kæmpe stue i øer. Det er helt usædvanligt på Bornholm, at der er så mange rum, kan man sige. Ja. Er det også en bestemt person? Ja, det er Kevin Duggins. Nå, det er Kevin Duggins. Duggins hus. Okay. Og jeg har været der for at hjælpe til at flytte nogle ting. Ja, han flytter nu, det er vi jo meget kede af. Nemlig, altså, hvordan kan han i hvert fald, det? I hvert fald et hvordan stykke kan han gøre det? Han flytter til England, tilbage. Ja, der er sikkert mange, der spørger. Sådan Kevin Duggins. Men man kan også se, at der er noget musik i det der. Ikke? Der står et, er det et nodestativ, eller hvad? Ja, altså det billede hedder Silent Light. Ja. Og det, den dag, jeg var der, det var i begyndelsen af det kolde vinter. Den kolde vinter, og jeg vidste allerede på det tidspunkt, lyset står jo også meget lavt, når jeg kommer ind. Ja. At Kevin også ville forlade de rum. Og så var hele den stemning af forladthed, og samtidig også den klang, der stadigvæk står i rummene, som noget, der er passeret. Musikken har været der, men er der ikke længere. Ja, men jeg synes, det er et billede meget med, det er netop, der er en tomhed i det, som om, der er noget, der er blevet væk. Ikke? Ja. Eller noget, ikke, kan man sige. Ikke? Så, og samtidig har det også en lethed, og en forføring, ikke? Altså der ligger jo noget forførende i at gå gennem åbne døre, sige, man bliver trukket ind i noget andet. Og man kommer ud der, og man siger, hov, der er en dør mere, hvad er der bag den? Og hvorfor står stolen sådan og bordet sådan? Er det et torturkammer, eller er det kattens værelse? Ikke? Det, man, altså, der er det har i den grad også været kattens værelse, det kan jeg love dig. Og der har været kattens værelse. Du har også lavet nogle andre her, det er sådan lidt mindre, kan man sige, ikke? Vi tager lige den her lille æg væk. Det er jo sådan et mærkeligt billede, sådan lige før man styrter ned ad trappen og brækker halsen, ikke? Det er det er også på en måde med velovervejet tanker malet på den måde, fordi jeg kom på et tidspunkt til at bo på et vidunderligt sted i Ystad, og der står jeg pludselig foran sådan en trappe, som også har den her vidunderlige gullige farve, og det her ternede gulv. Og det går op for mig, at det er ligesom at være som Alice i Wonderland. Alle proportioner forskubber sig, og man har det som om, her kunne ske hvad som helst. Det kunne blive rigtig store, og fødderne og arme kunne kravle ud. Ja. Jeg havde også en tid, hvor jeg opdagede mange nye ting. Altså, på et tidspunkt, den trappe, den er måske mig selv, eller det der trappehus. Man kan sige, at normalt ser man måske ikke det, at man går ned ad trappen, så er man måske lidt forsigtig på at gå ned ad trappen. Ja. Altså normalt er det måske ikke noget, man ser. Altså man kan sige, du ser noget, man ikke ser. Normalt, ja, eller jeg prøver at putte en vinkel på, som du ellers ikke havde valgt. Ja. Så du bliver forvirret og på en eller anden måde tænker over noget andet, end du vil tænke, når du ser en trappe. Ikke? Vi har også mere trappe her. Ja, Du er blevet lidt forelsket i trapper, kan man sige. Ja, men nu er der sikkert også mange trapper i de bornholmske huse. Ikke? Der er altid en lille trappe op til første salen. Ikke? Ja. Det her er jo meget... Jeg synes, det er det trist, der billede på en. Jeg fornemmer sådan noget virkelig forladthed, som om her kommer ikke mange op og ned af den trappe. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Jeg ved ikke, hvor mange der kommer, men i hvert fald er det en trappe, der er i overgang mellem en gammel tilstand og en ny tilstand, og som stadigvæk vidner om de
de mennesker, der har boet der, og der ligger flere lags af pit og farver. Ja, ja. Jeg synes jo, den er vidunderlig smuk, fordi den fortæller så mange historier. Ja, men det er fordi, du ved den person, du kender den person, der går op og ned af den trappe. Ja, det gør jeg. Ja. Det gør vi så ikke. Jeg synes ikke, man får så meget vide om personen. Men jeg har bare sådan personer, på den måde, man lever i sine rum, fortæller man jo også, hvem man er. Vi indretter os på den måde, som vi enten drømmer om at være, eller ønsker at opfylde, eller kan opnå at opfylde. Ja, ja. Altså vi kan jo sætte os for at have et tjekket rum og tjekket indretning, fordi vi vil gerne vidnes om, at vi er tjekket. Ja, men det altså, kan også godt være, at vi siger, vi kan nå det, vi kan nå, og så ser rummene ud, sådan som de ser ud, så lang tid det nu holder. Så man kan sige, at der er lige det sidste billede her, man kan sige, det der med boligindretning, det er jo meget op i tiden, så man kan godt sige, at du maler det, der er op i tiden. Hvad der er om boligmagasiner, det er jo ikke små ting. Ikke? Ja, nu er det jo gået op for mig, det er alle sammen vanvittige gammeldags rum, som ja, jeg på en eller anden måde falder for. Ja, det gør mange. Ja. Men hvad er det her? Der er noget med et bord. Det er også en forvirring, ja, fordi det bord har en glasplade liggende på sig, som spejler rummet. Okay. Så den spejler både den dør, og den spejler også det billede. Men er det en glasplade, du har lagt på? Nej, den ligger der. Det var der under. Har folk glasplader liggende på deres borde, så de kan sidde og kigge på sig selv, mens de spiser? Det kan forekomme. Det lyder helt vanvittigt, men det er da jo interessant. Men du har også, du har taget et par billeder med, du laver nogle portrætter også. Og vi har jo i hvert fald et stort portræt her. Rent udenbart ligner det den lille havfrue. Ja. Men er det inspireret, for hun sidder hun ikke, og har hun en hale? Nej, ikke helt. Nej. Men der er da meget havfrue over det der. Har du tænkt på det, er det bare tilfældigvis blevet sådan? Jeg tror, at den holdning, som den kvinde indtager, er jo at krumme sig lidt sammen og trække tingene til sig. Ja. Og det gør man jo, man trækker sine ben under sig, eller sin krop til sig, når man gerne vil holde varmen, eller vil holde fast. Også den måde, hun holder sine hænder på, er jo sådan en lukken sig om sig selv, passen på sig selv. Hun er måske ikke så udadvendt, den kvinde. Og faktisk er hun meget livsglad, udadvendt kvinde, men hun har også brug for at passe sig selv. Det er, når vi er malet, så bliver hun sådan lidt indeklemt. Jeg tror, det var også lidt koldt den dag. Og der var måske... Det var vinter, faktisk. Jamen, så er det derfor, at der har stået vinduet åbne, og der er ikke været tændt op i pejsen. Så denne her kvinde, det er jo en kvinde, der faktisk bor i Gudhjem, kan man sige. Det er mig. Det hedder mig, Bjørn Ries, og som er gift med en Morten fremtrædende politiker her på øen. Ikke? Morten Ries. Ja. Sådan ser en socialist kvinde ud, kan man sige. Ikke? Altså nu skal man jo ikke kortslutte fra manden til kvinden. Nej, det ved jeg godt. Jeg ved det godt. Men det var faktisk en dejlig historie, fordi det er så mig, der havde besluttet at få malet et billede til at give det til sin mand. Og jeg synes, det er en rigtig, rigtig dejlig idé at få givet sådan en gave til et andet menneske, og så føle sig tryg nok med mig. Ja, ja. Og jeg lavede 3 portrætter af hende, og hun valgte så et andet, som hænger hjemme hos dem. Men det er fordi, at man kan sige, at hun ser lidt så modig ud, selvfølgelig. Det er nok, fordi manden han er igen til politisk møde. Nej, du skal ikke tage de profane tolkninger hver gang. Men altså... Vi har jo mange aspekter i os, og blandt andet også en så modig aspekt. Ja. Men vi kan også have en aspekt af en inderlighed, hvor vi går ind i vores egne tanker. Og vi gik, når man sidder der sammen og maler en person, så kan man gå mange faser igennem. Ja. Man kan opleve en person åben og strålende og energetisk, og så kan man også opleve, at personen bliver indadvendt og stille. Ja. Men det billede, hun så valgte, var det så et samme, skal vi sige, tone, om man så siger det samme? Nej, hun valgte det billede, hvor hun er glad og strålende, eller de begge så valgte det. Ja, okay. Så tager vi lige det sidste her. Det er sådan et større billede. Og det er større, fordi det er en lille pige. Så skal det være et stort billede, selvfølgelig. Ikke? Det må næsten være i 1:1, det her. Hvem er den lille pige? Det er min datter, Tika. Tika hedder hun. Og hun sidder der med en kat, der hedder Pippin, som har forladt os for nogle år siden. Nej, det var da godt, du nåede at få at male hende, vil jeg og sige. Det var faktisk en ret vidunderlig session, fordi de sad der begge to i godt 1½ time. Også katten. I en ro og en... Det er meget, skal man det er meget sige, sjovt. Hengivenhed, der var fantastisk. Ja. Det er meget dejligt billede, kan man sige. Men vi skulle også snakke lidt om, fordi du har en lille smule accent, men du taler ret godt dansk. Hvor kommer det? Er du svensker? Nej, jeg er
en mærkelig østtysker, der også har boet i Schweiz. Og det schweiziske, som jeg godt også taler, det påvirker min accent på den måde, at man ikke rigtig gætter, at jeg er tysker. Nej, det er rigtigt nok. Men det er noget med det, der er jo, du er jo ikke alene fra Tyskland, du er også fra Østtyskland. Ja. Det vil sige, du har levet under Walter Ulbricht. Ja. Hvordan var det? Hvordan, nu ved jeg ikke, altså du er født... Det kan vi ikke nå i 25 minutter. Nej, det er bare, altså bare meget ganske kort, fordi vi skal også blandt andet snakke om vinderskultur. Ja. Bare ganske kort, altså men hvordan var det sådan rent umiddelbart? Nu kan jeg forstå, at du, din far var geolog, han rejste meget ud, og du kom med, så I var ikke spærret helt inden, kan man sige. Men rent umiddelbart, hvordan var det at vokse op i det der? Som man hvert andet barndom, ja, med en skolegang, en børnehave med latter og sove, og legepladser og mobning. Og, det vil sige, du mærker ikke, som barn mærker, hvis man egentlig ikke er... Jeg tror ikke, man reflekterer sådan, når man er barn. Nej, nej. Man kunne måske baglæns sige... har forældre eller børn i den anden verden, som jeg ikke kendte dengang, også oplevede, at man kan græde, og man kan være bekymret, og man kan gå og være stresset. Og når jeg så ser på det, så vil jeg sige, jo, det kan man også i den anden verden. Men hvordan, da muren så faldt, boede du så stadigvæk det der? Ja, jeg studerede på det tidspunkt på akademiet. På i Østtyskland, i Leipzig, var det stik? Ja. I Halle. Man kan sige, at du fik din uddannelse der i det der. Ja, det gjorde jeg. Og jeg var egentlig fast besluttet at skifte universitet, da grænserne åbnede sig. Ja. Og jeg rejste så set til Bremen, og jeg rejste også til Hamburg. Og jeg rejste også til Stuttgart. Jeg mener bare, da du så, trods alt, da så muren faldt, så var du så blevet så voksen, så du i hvert fald gik på en kunstskole. Så må du have reflekteret over det der med, bum, nu er muren faldet, nu kan vi føle det sig, jeg må ud og... Og se, det var så gjort, du rejste jo selv. Jo, jeg tænkte, det var godt. Nu kan vi komme og se verden igen. Ikke? Ja. Men ellers har jeg jo ikke taget den beslutning at afbryde mit studie hjemme, hvor jeg var. Nej. Jeg fik faktisk rejst til de her tre akademier og fandt ud af, at den lærings- og stilart, der blev undervist i, det var nok ikke mig. Så jeg sluttede faktisk mit studie af i den der... højskole eller kunstakademi i Halle. Nu skal du se her, det er jo, nu har du maler på lærred, men jeg ved også her, at du også maler på keramik eller stentøj. Altså, kan du fortælle, det er noget med de her krukker her, det er jo ikke bare krukker, om man så må sige. De har jo en eller anden, nu tager vi først den ene vi op. Vi tager den ene her. Altså, det er jo noget med, det er jo ikke dig, der har lavet krukkerne. Kan du fortælle, hvad er det, altså, det er noget med nogle bestemte former, eller hvad er det? Ja, det er resultatet er, at jeg har været vidner til at høre en fortælling om nordisk mytologi. Ja. Og bliver meget, meget berørt af det, at det kunne være så stærke historier. Ja. Og på det tidspunkt vidste jeg ikke så meget om nordisk mytologi. Jeg kender mest til den græske mytologi. Ja. Så jeg begyndte at læse de her historier og opdagede jo meget hurtigt, at de originale dokumenter, man kan finde, de er så set bare som en skript til en film. Altså, han døde, dværgene tog hans blod, de lavede noget suppe ud af det, og så gik de til den anden og slog ham ihjel. Altså, der er ikke særlig meget følelser i det, eller der blev ikke bygget på en stemning. Nej. Så jeg spekulerede meget på, om man ikke i det, man lavede en tegneserie, eller en form, som man skal gå rundt og se på og dreje. Man kan dreje, ja. Og man så kan få lidt mere tid til egentlig at spekulere over de her forskellige scener, som jo er sjovt nok. Ja. Og den her konkrete scene, det er Skade, som er her. Skade har så ligesom mistet sin far. Hun hedder Skade. Hun er datter til en jætte. Ja. Og hun kommer så til de her guder, som jo i første omgang prøver at trøste hende. Men det lader hun sig altså ikke affærdige med, og hun insisterer på, at hun har retten til at blive tilgodset for det tab, hun har lidt. Ja. Og så må de jo indse, at det bliver de nødt til. Så efter hun jo er ugift, og altså allerede op i årene lidt, så beslutter de sig, at hun må godt vælge sig en mand. Men hun må vælge ham efter fødderne. Okay, altså, hun må ikke se ham. Det synes jeg var... Hvad gør man så som kunstner? Og det er for mig sådan lidt en aha-effekt krukke. Krukken her er blevet lavet af Helle Tejlgaard, som er keramiker og dygtig til at dreje store former.
og form er inspireret af de fund, vi har lavet i vikingergrave og opbevaringsbeholder. Det vil sige, det er, så de er inspireret af klassiske former. Ja. Vikingekrukker, kan man ja, sige. Eller bronzetid. Ja, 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 så, men i hvert fald fra før vores tid, kan man sige i hvert fald. Ja. Ikke? Så det, jeg så gør, er, at jeg spekulerer over, hvordan sælger jeg de her fødder, ikke? Og dem putter jeg så op på kanten og putter hovederne ned. Så det var lidt en sjov opdagelse at putte noget, som ellers normalt er nede op på kanten. Og du har også lavet en her, ikke? Og sige, der er i hvert fald noget med et æren, tror jeg, eller også er det... Jo, jeg tror, der er nogle æren, der farer op og ned af det er ratatorsk. Træer, og ratatorsk er jo en meget sjov figur, fordi den på et eller andet måde... giver en rigtig god forklaring, hvor sådan et æren har gang i. Ja, ja. Vi ser, at det jo tit pibler op og ned, og vi aner egentlig ikke, hvorfor har de så travlt, og hvad skal de egentlig? Og de har jo så travlt, fordi de løber op og ned af Yggdrasil og skal fortælle ørnen, der sidder deroppe, som så flyver til guderne, hvor menneskerne foretager sig, og omvendt skal de ned til menneskerne og fortælle dem, hvor guderne foretager sig. Simpelthen, det er derfor. Så jeg synes, det var så nødvendigt at ligesom komme frem til, hvorfor æren gør, som de gør, at jeg laver den her kugle. Ja, men det er også noget med de her altså viking eller de her bronze og vikingformer og så de her fortællinger. De har jo du har været rundt med de her på museer og så det har lagt en vis interesse. Det er to dele af 42 stykker. 42 stykker. Ja, der er tallerkener og krukker og lågkrukker. Men hvor har de været? De har været udstillet på Rønne Museum. Så har de været udstillet på Køge Historisk Museum, i Ystad Kloster og på Lund Historisk Museum. Jamen dog. Så det har været en god og gedigen rejse, den udstilling at være igennem. Så, men du laver ikke keramik, du maler? Nej, jeg nyder det i den grad at samarbejde med en, der er dygtig til at lave formen og dreje, fordi det ville jeg aldrig kunne opnå i den tid, der er. Men er det så sådan, nu har du lavet det her savn med man skal vælge, at kvinden skal vælge en mand efter fødderne. Er det sådan, du så siger, jeg vil gerne lave det savn, jeg skal have noget, hvor der kan være nogle fødder på? Jeg valgte fire store fortællinger. Og sagde, dem gennem illustrerer jeg på samtlige af de her former men, og krukker. Altså, så kan man sige, her er det meget godt, fordi der er fødderne, de er jo ovenpå der. Ja. Så må du ligesom sige, kan jeg ikke få en er der, men I kigger måske på de gamle tegninger af de der gamle krukker, så siger jeg, sådan en, den kan jeg godt bruge. Ja, ikke? Præcis. Det er sådan, det foregår. Vi gik faktisk på museet, kiggede på det og sagde, skal vi ikke arbejde med den der form? Ja, ja. Spændende. Vi skal lige her til slut, fordi nu er vi i Sanne, der er næsten gået en halv time. Det er jo frygteligt. prøv at se den her lille sjove figur her. Hvad er det? Hvad er det for et dyr? Altså, det er en elge. Det er en el. Nok ser det sådan ud. Det var altså ikke klar over. Nå, det, jeg synes, det er faktisk flottere end de rigtige elge. Ja. Hvorfor ser den sådan ud? Altså, jeg har på et tidspunkt siddet i min kunsthistorisk forelæsning, og fik op på overhead-projektoren, fik jeg pludselig et kæmpe billede af en hulemaleri af en el. Ja, nå ja. Og den var så fantastisk flot tegnet, som om man havde skåret lige gennem dem, og man kunne se alt fra spiserør, hjertet, lungerne, alt var der. Og mest af alt var det en fantastisk silhuet, som var så fotografisk nøjagtigt, at det gav mig nærmest sådan en knyt nave i maven. Ja, ja. Fordi det mindede mig pludselig om en film, jeg har set som 8-årig, om en el, der bliver forfulgt og jaget, en kæmpe el. Og som til sidst vælger at flygte ind i en mose, hvor han så, og det er så den sidste indstilling, storslået synker ind boble, i mosen, boble, og råber efter friheden, og hvor man ellers må. Og hvad det så ellers har betydet for mig som pige, der sad der, mutters alene. Du var bare en lille pige på 8 år, der så det der uhyggelige drama, kan man sige. Det beskæftigede mig mange dage, den der el. Så da jeg så sidder i min kunstforelæsning og ser den her el igen, så bliver det pludselig mit dyr. Jeg har lavet en grafisk serie med masser af elge, der løb gennem byer, og som flygtede både fra civilisationen og fra skoven, og som var på jagt og på flugt hele tiden. Men har du nogensinde set en el? Nej, på det tidspunkt havde jeg jo aldrig set en el. Så det, der sker, der en ven kommer til mig og siger, at skal vi ikke lave noget skulptur? Og han havde alt med bivoks og det hele, og han vidste også, at vi skulle få den støbt. Ja. Så begynder jeg at lave den her el i bedste tiltro, at jeg jo nok, at det nok skal gå med alt det her pynt på hovedet. Men vi bliver nødt til at stoppe nu. Ja. Men altså, du har lavet en el, som du ikke har set, og det synes jeg er... Jeg synes, det er flottere end en rigtig el. Anne Cirkulær, tak fordi du kom her til Gudhjem, og tak til seerne, fordi I var med også at se på elgen her. Tak og god aften. Men lige pludselig gik tiden, så... Ja.